så er den mægtige el her. Du kan få den som hoodie, t-shirt, taske eller penalhus. Hop ind på denmandigel.shop og bestil din mægtige el allerede i dag. Prøv lige at se, hvor mange bedste står frem, og den store alien geister, hvor hurtigt det går. Det er jo fuldstændig sindssygt, Peter. Og det er sindssygt, fordi i dag der kigger vi lidt mere på den nye juleopdatering. Vi kigger lidt på gode måder at få de her honningkager på. Og det bliver super fedt. Hvis du også tror, det bliver super fedt, så giv videoen en kæmpe like, og lad os så komme i gang. Det er jo sådan, at siden sidst, jeg har spillet juleopdateringen i Pet Simulator, så er der jo altså kommet en lille gave for udviklerne. De har gjort, så det er nemmere at få honningkager. Og det betyder, at nu når vi står og farmer den store kiste her, lige nu har jeg tre venner herinde. Jeg har min kone, jeg har Frej står herinde, og så har jeg min anden YouTube-bror Danny på min engelske YouTube-kanal. Jeg har faktisk en Danny-bror mere. Men den er altså ikke inde lige nu. Men det betyder, at jeg har en vennemultiplier på 1,6. Og det gør altså, at per tick får jeg mellem, jeg tror det er 150.000 honningkager, helt op til næsten 200.000 honningkager, venner. Det er jo fuldstændig sindssygt. Det er formentlig ikke lige så sindssygt, som hvis jeg havde ville prøve at tage tech-kisten nu. Skal vi bare lige prøve til sammenligning og se, hvor meget vi sådan bare lige kan få lynhurtigt ved tech-kisten her. Fordi jeg tror faktisk, den er fuldstændig slukket oven i roen, og vi kan vel tage den endnu hurtigere nu, fordi vi rent faktisk har venner herinde. Prøv at se. Det går bare hurtigt nu, prøv at se. Prøv at se. Det går mega hurtigt. Jeg har 265 millioner lige nu. Jeg har været op at åbne for 1 milliard. Det, hvis jeg husker det, kan jeg lægge det ind i video, men det er ikke så interessant. Jeg tænker, at det her nummer sådan med omkring 200-300 millioner er et meget passende sådan antal kager, vi kan åbne på cam sammen, fordi så behøver det ikke at tage super lang tid at åbne nemlig. Men lad os lige prøve at se her. Når vi flækker den her, så kan det være, at vi får en gave. Og den gave kan jo godt være, at den har rigtig mange millioner i sig nu, hvor det er nemmere at få de her sådan, honningkager. I kan se, til sammenligning per tick får vi altså omkring 35.000 per tick lige nu, og grunden til, at vi får så meget, det er jo fordi, jeg har venner herinde lige nu. Hvis jeg ikke havde venner herinde, så ville jeg få langt mindre. Så skal jeg også huske, at jeg har 18 pets på den her, og det gør jo altså også noget. Men altså mig og Olof, vi står meget spændt og venter på, det kan være, at vi får sådan en grøn gave der, og det ville være rimelig cool, hvis vi gjorde det. Lad os prøve at se en gang her. Hvad kan vi forvente at få her? Lad os prøve at tage den grønne gave her, se hvor meget der gemmer sig i den. Oh my god, vi fik 22 millioner der. Jeg tror altså, det er faktisk slet ikke nogen konkurrence overhovedet. Den her, den er den bedste. Det er den bedste simpelthen. Det er den bedste måde at farme på lige nu. Mindre man kan tage steampunk-testen lige så hurtigt, omtrent lige så hurtigt, så kan den formentlig bedre betale sig. Vi kan lige prøve at tage steampunk-kisten bagefter den her. Men grunden til, at jeg foretrækker for eksempel alien-kisten, det er fordi, hvis du lader den her stå en times tid, så kommer der jo så absurd mange lootbags. Og det gør, at spillet begynder at hakke og lagge. Og det er i og for sig ikke et problem. Men det betyder bare, at en gang i timen, eller en gang hver anden time, der er i hvert fald nødt til lige at gå ind til computeren og samle alle de her lootbags. Og det kan godt tage op til et kvarter at samle dem, fordi der er så meget lag. Og selvfølgelig, fordi der er så mange af dem, så det tager noget tid. Og det irriterer mig, fordi jeg kan godt lide den her måde med, at man kan gå fuldstændig AFK, altså fuldstændig sætte sin autoklikker til at bare stå og gøre det, og så kan du lade din computer stå i en hel dag, hvis du har lyst til det. Og så når du kommer tilbage og spiller, så har du en masse coins, som du kan bruge. Det er den måde, jeg godt kan lide at gøre det på, at jeg lader computeren stå, behøver ikke tænke over det. Men det er så ikke helt tilfældet med lootbags, fordi der er jeg nødt til hele tiden at tænke, okay, hvor længe har jeg været væk fra computeren nu? Crasher den, hvis jeg ikke går ind? Kan den håndtere det, ikke? Altså, det er mere spillet, kan spillet finde ud af det, ikke? Lad os lige prøve at samle nogle af dem her. Fordi vi får altså relativt mange af de her sådan honningkager nu. Prøv at se her. Det lader til, at nogle af de her sække nu, de rent faktisk giver lige så mange coins, som den gamle grønne gave gav. Okay, men jeg sagde, at vi skulle samle en, så lad os prøve at tage over til steampunk. En anden ting, vi også lige bliver nødt til at teste og kigge på, det er, når vi har taget den her steampunk-kiste, så skal vi altså kigge på, hvor mange af de her nye festive cats, der eksisterer i verden. Altså den store, hvad er det, den hedder, julekat. Den på vinde, så se, hvor mange der eksisterer i verden, for jeg ved det ikke. Der er rigtig mange YouTubere, der har video med, ja, jeg har fået den første i verden og sådan noget. Det viser sig, at der er en i hvert fald, der har udklækket den, som bare bytter rundt til alle YouTubere, så de kan vise den frem. Rimelig modigt, må man sige. Ja, en god tommelfingerregel, venner, det er, lad være med, hvis I skulle være i besiddelse af et stort pet, altså sådan en huge pet, enten dem, man har købt fået for bamser, eller man har været heldig at udklække dem, lad være med at bytte dem til nogen. Lad være med at bytte dem til nogen. Altså, hvis I virkelig skal bytte dem til nogen, så skal det virkelig være en, som I kender, som I ved leverer det her pet retur. Fordi vi havde faktisk en episode inde på min Discord-server her med et medlem, som havde
sagt til et andet medlem, åh, må jeg ikke lige låne din store græskarkat? Jeg skal bare lige bruge den til en TikTok. Og så har vedkommende taget katten og forsvundet, ikke? Og så står man der, og ingen kan gøre noget. Det er jo noget rigtig skrald, så lad være med det, venner. Byt det aldrig til folk, I kender, selvom de siger, selvom det er YouTuber og TikTok. Lad være med at bytte det til dem. I skal eddermame kunne stole på dem, I bytter til. Det er sådan en, det er en god regel. I bytter kun til folk, I er 100% sikker på, at give den tilbage. Altså, det skal være nogen, I kan bøde op på deres private bolig nærmest, ikke? Altså, man kan sige, jeg ved godt, at dem, som har Frej, har sendt mig sin store kat, og NotProGamer87 har sendt mig, hvad det hedder, hans store kat, og jeg har sendt dem retur. Og det er jo selvfølgelig også et sats for deres vedkommende, men de er så sikre på, at jeg vil levere den retur. Man kan sige, hvis jeg tog dem her og stak af, altså, jeg ville jo ikke kunne vise mit ansigt på YouTube igen, fordi det ville jo ikke kunne lade sig gøre. Altså, de ville jo lave så meget larm, sige, æh, den har stjålet min store kat! Og det ville jo give kæmpe bagslag for mig. Jeg kunne aldrig finde på at stjæle en kat, og aldrig. Jeg er glad for, at nogen stoler så meget på mig, at jeg kunne få lov til at vise dem frem. Men det er bare sådan for at sige til jer, I skal sejt at man tænker over, hvem I bytter pets til. Det skal I altså. Er værd med at bytte de her pets til folk, I ikke stoler på. I skal virkelig stole på dem. Det skal være meget tætte venner, vil jeg sige. Jeg vil heller ikke engang selv bytte det til andre YouTubere. Jeg er jo for eksempel nogen, jeg kendte, Komkine og Værsinger og sådan noget. Jeg er jo stole på, ikke? Jeg ved, hvor de bor, så kan jeg lige gå hjem til dem. Jeg har jo også stjålet min kat. Ej, men prøv at bare hold det lige baghovedet, venner. Det gælder for med sjældne pets og sådan noget. Lad være med at give det ud, bytte det ud til folk, der siger, jeg skal lige låne dem. I mister dem bare. Lad være med det. Anyways, det var en lang snak med gode råd fra Elena. Olaf, han faldt helt i søvn på, så han er fuldstændig gået dvale her. Men vi er også ved at være i mål med den her kiste. Og jeg håber inderligt, at vi får en grøn gave at se, fordi den er meget interesseret i at vide, hvor mange honningkager, der rent faktisk kan gemme sig i den. Det er jeg virkelig, virkelig interesseret i, venner. Altså, virkelig interesseret i. Kan vi lige prøve at se her. Hvor vi altså flækket den her, så lad os lige håbe på, at vi får noget fuldstændig sindssygt her. Kom. Lad os prøve at se. Vi er så tæt på at have taget den. Og lad os få en grøn. Lad os få det over til en grøn. Der var en grøn. Yes, okay. Lad os prøve at se, hvor meget vi kan få. Der var altså... Okay, vi kom. Ja, faktisk ikke. Jeg mener ikke, at jeg kan sige, at den er så meget bedre end den anden. Og vær helt ærlig, det var faktisk tech-kisten bedst kan betale sig for mig i hvert fald. Jeg kan ikke tage den her hurtigt nok til, at det giver mening. Og den grønne, den gav ikke nok coins til, at det giver mening at farme den der sted. For eksempel, hvis nu havde givet, lad os sige, 50 millioner, så kunne det være, at det havde været det værd. Men vi endte omkring 20, så det var ikke det værd. Anyways, lige nu, der har jeg nogle af de nye pets herinde. Prøv at se, jeg har også en julemand herinde. Kan vi prøve at se, hvor god han rent faktisk er? Nej, rip Robux igen. Men vi hapser lige en af dem for at se, hvor god den rent faktisk er. Vi bliver nødt til at se den. Det er jo den regel, vi har med den første her, ikke? Så lad os lige... 360B. Wow, den skal vi da lige have på. Holy moly, man. Den er da god, den der, hva'? Vi vil lige se julemanden. Der har vi julemanden der. Han er fed, mand. Men det, vi skal nu... Ja, vi skal over og se, om vi kan være heldige at åbne og få nogle sindssyge pets. Lige nu har vi Frej, der går amok herovre lige nu. Han havde, jeg tror, det var 500 millioner eller sådan noget, han er i gang med at bruge. Jeg tænker lige at tage min pets af, så det er meget nemmere at se, hvad der sker her. Vi skal poppe noget lock. Det er vi simpelthen nødt til. Vi håber jo selvfølgelig, at vi kan få de her 330 millioner gingerbreads til at blive til noget fornuftigt. Kan vi gøre det på 15 minutter? Det ved jeg faktisk ikke. Vi lige poppe en mere, bare for at være sikre, vi har så mange af dem. Lad os starte med automatisk at åbne her. Der fik vi... Okay, vi skal lige tjekke vores indstillinger her. Jeg satte den til, den skal delete alt på nær mythicals. Og det er simpelthen fordi, at de her sådan legendaries, de kan ikke... de fungerer ikke rigtigt. Jeg kunne selvfølgelig samle dem og give dem væk, men det er sådan en stor besvær sammen med dem. Af Alien Gaming bare dawn. Så det vi går efter, det er jo mythicals. Der fik vi vores første mythical lige her. Det vi håber på, det er jo egentlig, at vi kunne få lov til at se den store kat. Kunne vi få lov til at få den store kat? Det ville være så fedt, hvis vi fik den lige her on-cam Alien Gaming optager, og så får den store kat. Jeg regner selvfølgelig ikke noget, men altså, man kunne jo godt være heldig. Kunne man ikke? Der fik vi lige julemanden, helt normal julemand her, og han er selvfølgelig også rimelig base at se på, det er han da. Og de her elves er også cool. Jeg synes, den her North Pole Wolf er sindssygt fed, og jeg ville have ønsket, at den var en mythical. En rigtig OP mythical, men det er den bare desværre ikke, den er en legendary. Og i og med, at jeg har testet jo, det er egentlig kun julemanden her. Julemandens Santa Paws, der er bedre end vores Dark Matter Mythicals. Den her Silver Stack er på niveau med Dark Matter Galaxy Foxen. Så ja.
Så for min vedkommende, der kan det sådan ikke rigtig betale sig at samle på så meget andet end mæffegodsene. Oh my god. Vi må se her. Jeg har ikke... Jeg ved ikke, jeg har... Inderst inden håber man jo altid, man får den her store kat. Men hvad? Chancen er hvad? De er vel 1 til 20 millioner eller sådan noget, er der nogen, der siger. Noget af den stil. Og vi må vente og se, venner. Vi må vente og se. En ting, jeg dog har lagt mærke til i forbindelse med alle de her mythicals, det er, at det er meget få guld og rainbow mythicals, jeg får, mens jeg åbner. Og hvad bevarer sig, så det skal jeg bestemt ikke sidde her og beklage mig over. Fordi at, altså, jeg har jo det her gamepass, der gør, at der er en chance for, at jeg kan få dem i guld, og jeg kan få dem i rainbow, ikke? Og, men det er bare en ting, jeg bemærkede. Det kan godt være, fordi jeg får så mange mythicals, at... Jeg ved ikke, at okay, så fik vi sådan en guld der, ikke? Okay, ja, okay, så fik vi lige... ja, så er det lige udlagt, det der Alien Gaming prøvede lige at lave en pointe med, at han får ikke så mange af dem. Og så får han lige en guld Santa Paws. Jeg tænker lidt, at jeg vil samle en masse af de her mythicals og lave noget giveaways på dem. Jeg holder også giveaways inde på min Discord. Der er sådan en giveaway-bot, hvor man kan sådan gå ind og så tilmelde sig, når der er giveaways. Og så kan man være heldig at vinde pet, så I kan hoppe ind på min Discord, hvis det er noget i hvert fald, ikke? Men husk at opføre ordentligt derinde, ikke også? Ikke noget med at prøve at stjæle andre folks pet, vel? Det skal man altså lade være med. En Rainbow Santa Paws. Jeg har lige sagt, at jeg ikke var så heldig med dem, og så får jeg for Seaman, der er sådan en der. Det er da rigtig lækker. Og så fik vi også en Rainbow Silver Dragon. Oh my god, jeg holder bare min mund. Og så lige en Golden Rudolph til at toppe den af med. Hold da om. Ja, okay, jeg holder bare min mund. Jeg har været heldig alligevel. Okay, og en Golden Silver Stack i Mythical. Okay. Der fik jeg da lige ødelagt det fuldstændig for mig selv. Og en Golden North Pole Wolf. Den beholder jeg altså ikke. Den bliver også meget slettet. Men alligevel. Og så var der to Golden der. Wow, El. Nu sidder jeg bare derude. El, hvad snakker du om, man? Er fuldstændig blevet giffelskør op i tænkepotten, eller hvad? Hvad sker der, mand? Det er faktisk en meget god måde at sige det på, at du er blevet giffelskør i tænkepotten. Venner, det ser vi her på kanalen nu. Hvis man lige er lidt tosset, så er man giffelskør i tænkepotten, ikke? I love it. Det er for fedt, mand. En Rainbow Santa Paws mere. Okay, nu skal vi, ham skal vi lige have i maskinen en gang. Nå, vi har fået to af dem. Det skal vi bestemt ikke klage over, fordi de, jo tænkt, de bliver jo bedre end vores Dark Matter Galaxy Foxes. De bliver i hvert fald en 40B bedre papet. Ej, de kan faktisk blive mere, helt op til 60B papet mere bedre. Hvilket er super fint. Super fint. Meget, meget glad for, at vi får dem. Og hvad var det, jeg ville sige? Det var egentlig, at der er faktisk en rimelig stor forskel på... Om man har en account, hvor man har købt de der spooky upgrades. I ved, Halloween-opdateringen, der kunne man købe, så man havde større chancer for mythicals. Det er rent faktisk testet, fordi at min ene Danny-account, den har ikke spooky upgrades. Men det har også Elias. Og der har jeg prøvet at åbne for 1 milliard honningkær på hver account. Og til sammenligning kan jeg sige, at på Los Elias, der fik jeg over 60 mythicals. Og på min Danny uden spooky upgrades, der fik jeg lige over 30 mythicals. Det vil sige, dobbelt så mange mythicals på samme... Jeg havde faktisk, det var faktisk 1,1 milliard på Danny og 1 milliard på Los Elias. Så det siger lidt om, hvor mange flere mythicals, man potentielt kan få, hvis man har købt de ting på det tidspunkt, ikke? Anyways, vi har altså fået 2 Rainbow Santa Pauses. Okay. Men lad os tage vores bedste pets på her. Lad os tage et smut over til Dark Matter-maskinen. Jeg tror, jeg har plads til en enkelt en, faktisk. Lad os lige prøve at se en gang. En enkel en lige over i Dark Taggers. Nu må vi lige se, om de er blevet giffelskøret tænke på den herovre. Nu er der i hvert fald plads. 1, 2, 3, 4, 5. Er der ikke plads til 6 herinde? Er det ikke det, man normalt har plads til? Skal vi prøve at putte den ind også? Det var der ikke plads til. Men det, vi kan gøre, er, at vi kan putte den i banken, og så kan jeg putte den ind... og få den lavet om på en af mine andre kontorer. Så det gør vi da lige. Deposit. Og der var også 2 af dem, vi ikke brugte. Vi kan lige så godt sætte dem ind, vi ikke bruger her. Eller regnbogtingene her, ikke? Alle de her, ikke? Så vi sætter dem her ind også, ikke? Alle mythicalsene sætter vi ind, ikke? Og så på et tidspunkt, så må vi lave dem om til regnbue og sådan noget. Det kan også være, at vi beholder mange af dem som normale og giver dem væk og sådan noget. Det finder jeg lige ud af. I kan jo lige fortælle, hvor svært det er for jer at få de nye mythicals. Jeg er jo super pay to win, så jeg har simpelthen en højere chance for at få dem. Ja, både på grund af Game Pass og på grund af de der spooky upgrades. Yep. Så jeg ved faktisk ikke, hvor svært det er at få uden det. Jeg tænker, det er sådan forholdsvis svært, desværre. Anyways, skal vi lige prøve at se med Huge Festive Cat. Der er udklækket 21 af dem lige nu. Og jeg kan sige med sikkerhed, at Alien Gaming har ikke fået nogen af dem. Men til gengæld håber jeg på at få i hvert fald 21 likes på den her video. Så like den lige, og så ses vi næste gang, venner. Hey, hey.